Et fucking lille freak. Lukas var så dum. Hvad fuck laver du i min by? Jeg synger. Din sang var lort. Du er lort. Nej, det er du. Du er lige så lort som min søn. Hvad fuck er din søn? Lukas. Hvem er det? Min fejltagelse er en søn. Død. Nå, hvorfor er det der, du drikker? Det er vodka. Vodka? Ja. Ud af min by! Nej. Og han er jo bare så uduelig. Han er sådan en lille lortunge. What the fuck, den fyr en alkoholiker. Ja, men... det er også godt for ham, ikke? Altså, vi skal jo gøre noget ved det. Jamen, jeg skal altid gøre noget ved Jamen, det. så gør jeg... Altså, jamen, han er jo over imod sin søn, altså. Jamen, jeg vil lige læse færdig, så kan vi... Jamen, du er altid så fucking doven. Og du er altid så sassy. Jamen, fuck dig. Jamen, hvad hvis vi lader... Hvad hedder du nu? Okay, det kan vi godt forstå, det der. Ja. Så, okay, som du kan se her, ikke? Prøv at se. Der står, der slår Garfield ham ihjel. Jamen, jeg synes, vi skal dræbe ham. Jamen, det kan du gøre. Jeg vil lige sove først. Jamen, vi skal dræbe ham nu. Må jeg sove bagefter? Ja. Så grim. Han er så dum. Jeg skal redde den søn. Bare for at jeg kan slå ham ihjel. Nej, hvad laver du? Hvad laver du? Jeg er ved at fremkalde en dæmon. En dæmon? Hvorfor? Jamen, jeg skal have nogen til at lave mine omeletter om morgenen. Omeletter? Kan du ikke gøre det selv? Nej, jeg skal bruge en Hoxidis dæmon for at lave dem. De er perfekte til det. Altså, please se. Der er en anden, der kan lide omeletter. Jamen, hvad er morgenmad? Hvad? Altså, hvad er morgenmad? Jamen, han vil have den der dæmon-ting som slave. Som slave? Det er fordi han er dårlig, jeg kan godt lide. Nej, det skal vi jo ikke kunne lide. Jeg synes, han skal dø. Ej, men kan du gøre det den her gang? Jamen, vi skal gøre det sammen, så. Sammen? Ja. Hvad hvis får Pro derovre til at gøre det? Jamen, så kan Pro gøre det. Ja, hvad siger Pro? Hvad synes du, vi skal gøre? Okay, det var godt nok et klogt ord, det der Pro. Ja, skal vi ikke bare gøre det, som Pro siger? Ja, vi går... Ja. Nå, men det kan jeg ikke have. Ja? Du skal gøre dem selv. Lave dem. Hvad? Det... Nej, Hoxidis-dæmoner, det er de bedste. Ro på. Jeg kan også samle ind til dem. Jeg laver dem selv. Det kan ikke læse den. Hey, du der, vågn op, Lukas. Jeg kan ikke finde ud af at læse bogen. Hvordan gør du det? Og du kan se fremtiden og alt muligt. Altså. Hvad fanden er du? Det er ligegyldigt. Det er helt ligegyldigt. Og du bliver nødt til at hjælpe mig. Jeg skal få de her magiske bøger til at virke. Jamen, jeg gider ikke at hjælpe dig. Hvad? Hvorfor ikke? Fordi du er ung. Men nej, taber. Hvad fuck laver du? Miau. Miau? Hvor kommer du fra? Miau. Kyssede du den der? De der dinosaurer har sex!
Godt for dem. De skal dø! Ej, det synes jeg nu, du overdriver lidt. Nej! Gør det selv. Jeg er i gang med at læse. Din fucking lille bitch! Jeg er ikke en bitch. Jo, du er så! Har du set dig selv i spejlet? Hvordan kunne du? Altså, jeg er pænere end dig. Kan du se mit pæne hår? Ja, men du ved ikke engang, hvad der sker i ordbogen på side 304. Hvorfor skriver I det, når vi kigger på de der dinoer og knalde? Eller kysse, eller hvad fuck de gør? Det er godt for dem. Når nu hvis vi får Pro til at gøre det for dig. Ja, prøv. Dræb dem lige, gør. Ej, Pro ved altid, hvad der sker, hva'? Ja. Forstår du overhovedet, hvad Pro siger? Nej. Nå. Jeg kan ikke forstå hest. Ej, men det er skidt issue, det gør jeg heller ikke. Jamen, lad os gøre, hvad en Pro gør. Jeg vil lige læse færdig. Du gør det. Jeg skulle stikke dig ned. Så jeg kommer altså til at sælge dig til Lego-fabrikken eller sådan noget sejt noget for 42.000 dinar. Og det bliver fantastisk. Nej! Jo! Hvad er det godt, Jo, for jeg tjener penge, og så giver jeg dem til velgørenhed, så ondt! En velgørenhed for små killinger uden hjem. Det mest onde, man kan give penge til. Nej. Jo, 100%. Han er så hot, ham der. Ej, det synes jeg ikke, han er. Jo, han er så. Prøv at se ham, han er blevet fanget af en grim person. Sådan, prøv at se ham. Står han der med hans kasket eller hvad? Grimme person, han skal, jeg synes, ham skal vi være sammen med. Jeg er ligeglad, hvad Pro siger. Jamen, Pro ved altid. Ja, men Pro er forelsket i den der lille ting der er fanget. Ja, men så må vi redde den person, ikke? Jamen, hvorfor? Fordi det er sådan forkert, det står der i den her side, at det er meningen, at man skal redde folk. Det er jeg ligeglad med. Jeg vinder igen. Ho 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 ho